Og vi er trætte, efter sådan at have været nede og besøge en skoleklasse i dag. Det var så spændende, og børnene var så sjove at lege med. De tog det fint, hils på alle, løb frem og tilbage. Jeg vil bare rigtig gerne lege med børnene. Hvor er vi trætte. Det er så sjovt at være med ude. Hvem er du? Thank you.